Jeg har kastet mig ud i en dyst med Thomas herovre, sølvvinder fra sidste års DM i minigraver. Og vi skal jo dyste lige om lidt i de her to maskiner, og til en rigtig sportsbegivenhed, der skal vi også have en sportskommentator. Yes. Thomas Wivel, det er jo dig. Og det er mig, ja. Og det er heldigvis fordi, jeg skal være konferencier ved det reelle DM i minigraver på Ja, du er jo den officielle kommentator. Ja, den officielle, ja det er, og jeg er meget stolt af den opgave, det vil jeg sige. Har du selv prøvet? Ja. Det har jeg ikke. Jeg kan ikke tage en skovl i hånden uden at svede lidt. Så er det jo godt med sådan en her. Jeg har dyb respekt for, at I kaster ud i det her. Ja. Det er en opgave, I vil huske i hvert fald et kvarter efter. Okay, Thomas, er der nogle sidste instrukser, inden vi kaster os ud i... Let the best man win. Sådan der. Er det ikke sådan der? Jeg vil sige, at jeg vil gerne have en good clean fight. Ingen slag under bæltestedet. Eller det bliver så ikke nødvendigt nu, men jeg er spændt. Jamen, held og lykke til jer. Det er giganternes kamp. Skal vi sætte os i maskinerne? Det gør vi. Wow, hvor bliver det vildt. Og sådan der. Thomas, nu foregår det jo på tid, ikke? Så vi skal lige tælle ned og sådan noget. Ja. Wow, hvor bliver det spændende. God aften og velkommen her til den her vanvittigt interessante dyst. Skal der tælles ned? Godt så. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og gå i gang. Wow, hvor er det interessant, og der bliver trillet en kugle her. Det handler om balance. Og der er allerede en kugle i hul på en rampen her på Rådhuspladsen. Det er en sætning, jeg ikke har fået sagt så ofte. Og Mark, han kører fantastisk op. Sikke et tempo, du får over rampen der, Mark. Det er forrygende. Det er smukt at se dig i en rendegraver, Mark. Og se nu, hvordan kuglen den arbejder så langsomt op. Sikke en hastighed. Nej, jeg synes faktisk, det er helt vildt, det der. Det er helt vildt. Du er faktisk så tæt på, så man næsten kan komme, ja. Så mangler vi bare det sidste nyk, og sådan... Nej, hvor er det vildt. Det lykkedes jo. Og hårderne går amok her på Rådhuspladsen. Der er kørt busser ind. Folk står i tusindvis. Nogen fra Hartsen også, det kan jeg ikke helt forklare. Okay, prøv at... Nej, hvor er det vildt. Hvor er det flot. Det tog noget tid, men jamen, det lykkedes altså. Det var da helt vildt imponerende, det der. Det havde jeg ikke regnet med mig. Kun cirka 100 gange langsommere end dig, Thomas. Tillykke med sejren. Jeg er glad for, at jeg har delt det her moment med jer. Og prøv at, det blev en ydmygelse. Så er man ikke levet forgæves. Hvor var det smukt. Det var det sted smukt. Var det det? Det var ballet med rendegraver. Ja. Thomas, hvad er din vurdering? Det er jo dig, der ligesom er sølvtitelindehaveren. Hvor godt klarer han det? Jeg synes faktisk, det var rigtig godt, når man tænker på, at han ikke har kørt sådan noget før. Så det er super godt gået. Super godt gået. Nej, det vil jeg også. Det er jo lidt svært, hvis ikke man har prøvet det her, men er det svært, eller hvad? Altså... Jeg synes, det er mega svært. Hvorfor? Jamen, fordi du skal nærmest bare kun lige røre de der joysticks der, og så flyver de der skovle rundt og sådan noget. Og prøv at så han snød jo også lidt, fordi han ville jo ikke give mig det der sidste trick med, hvordan man vippede den der skovl der. Det måtte jeg jo selv finde ud af, med jeg spurgte den gode herre herovre. Jeg synes, du klarer det flot. Du skal dopingtestes lige om et øjeblik. Er det det her, der bliver kongedisciplinen, når I skal til DM? Er det det, der er det sværeste? Nej. Hvad så? Jamen, det er sådan en afretningsøvelse. Okay. Og så skal du tegne op på en tavle med nogle kridt og sådan nogle ting med en gravmaskine. Kan du det? Ja, det går jeg ud fra. Det skal du i hvert fald kun, når I går til DM, ikke? Præcis. Ja, okay. Interessant. Det er så vildt. Prøv at, det var jeg glæder mig hysterisk til at være konferencier til DM i minigraver. Det kan jeg godt forstå. Det var hyggeligt at have på besøg i hvert fald. Tak fordi du gad at lige kommentere vores lille... Det var en fornøjelse. Jeg er stadig helt op at køre. Thomas, tak for dysten. Ja. Det var en fornøjelse. Næste gang vil jeg. Tak fordi I gad at kigge med. Det skal du, Louise. Vi ses. Da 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 da.